I kan tage med jer, og så kan I se på sommerens arrangementer. Og navnligt for i hvert fald sjællænderne skal I blive mærke i, hvad der foregår omkring 32. Der er Danmarks største amerikanerbilstraf, som foregår i Roskilde, og der har vi set biler på trækplads dernede. Ja, mine damer og herrer, det var vist ikke helt løgn, hvad jeg sagde. Og der kan andet end se godt ud. Og specielt Nemesis, så skal vi ikke give ham en ordentlig hånd på vejen. Sådan en god repræsentant på Muskersklubben. Lad os give ham en hånd mere i det hele taget. Lad os give Muskersklubben en ordentlig hånd. Og sige rigtig mange gange tak, fordi I kiggede ind. Det er altid skønt, når